Du siger bare til. Ja, det er nu så. Det er nu. Ja, okay. Nu står vi ved en bunker her, som jo, som de fleste unge mennesker regner med, er blevet udsat for graffiti. De her maleri, der er på den med farverne på, det mente de ikke rigtig hørte til. Men det gør det faktisk. Og hvis man kender noget til militær camouflagefarvning, så ved man, at i ørkenområder, der brugte man de gule og de røde og de sorte farver. Og det er et yderligere garanti for, at det her område, det var ikke grønt dengang. Det område, det var sand og mudder. Så det er derfor, at det her godt nok ikke originalt. Gruppen, der har bygget det her op som museum, har så genopmalet det. Men det er de originale farvetyper. Selve bunkeren her, det er en bunker, der er brugt til observation. Og hvis vi går ind og kigger i den, eller lige kigger på skiltet, så kan vi se, at den består af rigtig mange små rum. Det har været en arbejdsbunker, hvor man har siddet i 24 timer i døgnet. Og det har medført, at man nok har kedet sig lidt, fordi indeni har de malet billeder, tyske soldater. Og så er der også sket det, dengang man byggede det store hotel, at man er kommet til at forstyrre den her bunker og lave revner i den, så vandet er sivet ind i den. Og det vand har opløst meget af det kalk, der var i den, så der er blevet lavet drypstener inden. Vi har både stalaktitter og stalagmitter, men de er meget skrøbelige, og når der kommer en skoleklasse ind, så er halvdelen af det ødelagt. Men sådan er det. Skal vi gå ind og kigge? Ja, lad os gøre det. Solbrillerne skal nok lige af. Ja, det glemte jeg også. Men her kan man tydeligt se, hvad forskellen er på en bunker, vi bruger til udstilling, og en bunker, der står og er udsat for naturen. Se, det drypper med vand fra loftet. Og det er jo fordi, at inde i en bunker er der jo kun 10-11 grader, og så er der varmere udenfor, og varm luft kan indeholde mere vand. Og når det varme luft kommer ind, så fortættes vandet, og så er det, man får det hele til at ruste og rådne op. Og den her bunker er vi nemlig nødt til at holde sådan. Vi kan ikke sætte en affugter på, for så kan man ikke se billederne. Det er lavet med vandfarver på pus, så hvis det bliver for tørt, så forsvinder farverne simpelthen næsten. Men vi kan gå ind og kigge her. Her har vi nogle fine billeder, som de tyske soldater har malet på væggene. Og hvis man kigger herover, så kan vi se, at det har jeg fået oplyst, at det her det minder om et østrisk parti. Og herover på væggen, hvis du går derover og filmer den, der har vi jo så alpefioner. Så det er jo altså også folk fra Bayern, der har siddet her og har drømt om deres hjemstavn. Der ligger det vand på gulvet, så vi kan løse på. Og så har vi drypstenene. Hvis du tager op og kigger op i loftet, så har vi den kommet ned over det hele. Og faktisk er der nede på gulvet nogle steder, hvor du kan se hvide plamager, hvor det er på vej til at bygge sig op. Inde i det næste rum er det endnu tydeligere, men der står 10 cm vand nu. Det gjorde der ikke i forårs. Så der er sket noget. Og det er sjovt nok, fordi her plejer vi at sige, at det er grundvand, der kommer op. Og alle andre steder, hvor vi har set herude, der er der ikke særlig meget grundvand, men her er det altså kommet op. Så der er altså 10 cm vand der. Og jeg kan godt se, der er nogen, der hænger der. Og du kan se, derovre, hvor der er helt fint på væggen, der hænger faktisk en 10 cm lang en der. Den er bare 25 cm lang. Og på neden, der stod den også 5 cm op. Okay, så det bliver så løbende ødelagt? Ja, det er ufattelig skrøbende, at vi tager her. Så en ting til det her, og knæk det vandet, så sommer med de hånd, når den er smule over som en ting. Det er svært. Ja, det er da meget sjovt, at jeg drøbte ind i en bunker. Ja. Og der er også det ene her? Der er et lidt mere deprimerende billede, kan vi sige. Det er ikke så hyggeligt som de andre. Her der er brand og ballade, og faktisk stod der derinde, hvis man kan se det. Ich bin der Tod. Jeg er døden. Så han har virkelig taget hele den tyske nations modbydelige anden verdenskrig på sine skuldre. Og vi må også tænke på, at i slutningen af krigen, der var det altså 16-17-årige drenge, der sad her sammen med mænd på mellem 45 og 50. Ja. Altså alt, hvad der var der imellem, var jo stort set udryddet. Og sidde her i sådan en bunker der og høre flyvemaskiner på vej mod Tyskland for at smide bomber, ikke? Det, og man er 16-17 år gammel, det var grusomt simpelthen. Fuldstændig grusomt. De fleste af de mennesker, der deltog i krigen, er jo fuldstændig uskyldige, uanset hvilken side de kæmpede for. Så det er kunstbunkeren, det her? Det kalder vi den ikke, men jeg kalder den lidt kunstbunkeren. Jeg kalder den en udstilling, som ikke er lavet af os, men af de tyske soldater. Det er i hvert fald meget smukt. Jeg har også været udsat for at komme ned i oktober måned, hvor dyrene har udnyttet, at de her bunker ikke er frost i om natten, eller om vinteren. Der sad der flere hundrede sommerfugle i taget. Sommerfugle kan jo sagtens overvintre,
og så er jeg klar til næste år. Ja. Da jeg så kom ned i marts, der så jeg et deprimerende syn, fordi der lå alle sommerfuglevingerne på jorden. Vingerne. Så der har været nogle kødædende dyr inde og spiser det kæmpemæssige forråd, der hang i loftet. Ja. Så jeg tænker, at der sidder nok en stor edderkop inde i de rør der. At den er så stor, at den ikke kan komme ud af den. Det plejer jeg gerne at sige til skoleeleverne, og så vil de gerne mødes. Men ja, det er nok ikke helt rigtigt. Men alligevel, det så lidt dramatisk ud med alle de vinger på gulvet. Ja. Især fordi det havde siddet fint op i loftet der i efteråret. Det fåede loft meget godt.